Hej og velkommen til nytårsmenuen 2014. Vi er 3 Aarhus restauranter, der er gået sammen om at lave en nytårsmenu til jer, som er nem, lækker, indbydende og ikke mindst velsmagende. De 3 restauranter er Restaurant 1 på Åboulevarden, TGV Café og Bistrot på Banegårdspladsen og Camp Lau Tapasbar i Klostergaden. Vi har en kasse til jer her, som er nem at gå til, og som er pakket rigtig fornuftigt sammen. Der er en vejledning, som I tager ud og gennemlæser, og efterfølgende så tager I selvfølgelig jeres ting ud fra kassen her. Gør jer selv den tjeneste, at når I tager tingene ud af kassen, så stiller I det op på den her måde, som vi har gjort her. Snacks er markeret med gult, forretten er markeret med blåt, hovedretten er der ingen markering på, og desserten er markeret med rødt. Så skal vi have tingene i køleskabet. Men inden da, der tager I flæskesvær, grissini og mandler og stiller til side, for de skal ikke i køleskabet. Maden er i køleskabet, og nu kan I gøre, hvad jeg vil, og gøre jer klar til en festlig aften. Men husk, 3 kvarter før forretten skal serveres, tages alt til forretten ud fra køleskabet. Og 3 kvarter før hovedretten serveres, tages alt ud til hovedretten. Desserten, den serverer vi direkte fra køleskabet, så der kan I gøre, hvad I vil. Så skal snacksen anrettes, og inden I gør det, så tager I lige jeres mayonnaise ud fra køleskabet. Selvfølgelig markeret med gult. Og så starter I med at tage jeres grissini op af bøtten. Op i jeres skåle, som I har fundet frem til at anrette i. I tager jeres saltede mandler over en anden skål, og flæskesværene ryster I lige, så vi får den gode paprika og parmesan crumble med. Derudover har vi vores oliven mayonnaise, som I tager lige med en ske i bunden af en skål. Sørg for at komme rigeligt. Det smager dejligt. Og det serverer I til snacks. Grissinierne dyppes i mayonnaisen. Flæskesværene tages bare med fingrene, sammen med selvfølgelig mandlerne. Velbekomme. Nu er der 3 kvarter til forretten skal serveres, så selvfølgelig tager I jeres ting ud til forretten, og I husker at tænde jeres ovn ved 160 grader, hvis det er en varmluftsovn. Er det ikke en varmluftsovn, så indstiller I den på 170, 10 grader mere. Årets forret skal nu anrettes i fadet her, så det kan komme ind og blive tilberedt. Lidt olivenolie i bunden. I tager jeres torsk og placerer i det ildfaste fad sammen med jeres jordskokke flan. Meget vigtigt er, at I krydrer med lidt salt og peber på fisken. Dette fad stilles i ovnen nu i 9 minutter ved 160 grader. Imens det bliver tilberedt i ovnen, hælder jeg jeres sovs op i gryden, som stilles på komfuret og varmes op. Jeres krydderurter og jordskokke chips stiller I til side, så I kan bruge ved anretning. Så er de 9 minutter gået, så vi nu tager vores fisk og vores flan ud af ovnen. Og vi er klar til at anrette. I jeres ildfaste fad, som vi smed fisken i før, tager I nu fisken forsigtigt op og lægger her midt på tallerkenen. Det gør I med alle tallerkenerne. I tager jeres jordskokke flan, placerer i forlængelse af fisken, således. Derefter tager I en lille smule af jeres æbler og anretter pænt henover. I skal ikke være bange for, at det kommer til at ligge lidt rundt på tallerkenen. Det skal jo alt sammen spises alligevel. Således. Så tager I jeres jordskokke chips og placerer lidt og stikker bare ned i både flan og torsk. Der må godt komme lidt højde på,
så det ser lidt lækkert indbydende ud der. Ja tak. Og lidt af jeres krydderurter. Således. Ja tak. Så tager jeg jeres varme sauce, rører lige lidt dejligt rundt her, og anretter ned på tallerkenen. Du kan godt komme lidt ud over fisken også. Sørg for ikke at komme for tæt på de sprøde elementer. Således. Nu skal vi i gang med at tilberede hovedretten, og I har naturligvis husket at tage alt til hovedretten ud for 3 kvarter siden. Det er meget enkelt og simpelt. I fjerner låg fra bøtterne. Her. Så har I kød i vakuumposer. Det sørger I for at få klippet op. Og tager ud og placerer i jeres ildfaste fad. Således. I har jeres sprængte spidsbryst, placerer I også i fadet, sammen med jeres kartoffel. Sådan. Så har I jeres grøntsager, både svampe og rodfrugter, som I lige gør jer selv den tjeneste, og have en sigte og en skål klar ved siden af, så I lige kan hælde det heroppe i, så det lige bliver drænet af. Det placerer I også i det ildfaste fad, så I har samling på det hele. Det gør det meget nemmere, når I efterfølgende skal have det anrettet, at I ikke skal løbe forvirret rundt. I skal ikke være bekymret for, at det ikke får temperatur, fordi det hele skal have den samme tilberedningstid, når det nu kommer i ovnen. Således. Når I så har dem inddelt i sektioner, som I har her, og nemt at gå til, så tager I lidt af jeres kryddersmør og placerer ud over jeres mørbrad. Sådan der. Godt komme lidt rigeligt smør på. Det smager godt. Sådan der. Ja. Det skal så 12 minutter i ovnen ved samme temperatur, 160 grader ved varm luft, eller 170 grader, hvis det ikke er varm luft. Derefter tager I jeres sauce op i en gryde, og jeres puré op i en anden gryde. Når I varmer puré og sauce op, så skal I lige huske ikke at sætte for høj temperatur på til at starte på, så det ikke brænder på. En god ting her er lige et par dråber vand ned til puréen, og et par dråber vand ned til saucen. Sætter I på komfuret og sørger for at varme lige så stille op. I har rigeligt med tid i forhold til de 12 minutter, som det ildfaste fad skal have i ovnen. Nu er de 12 minutter gået, så nu skal vi have anrettet vores hovedret. Det gør vi selvfølgelig ved at først at tage vores ildfaste fad ud med vores grøntsager, kød og kartoffel. Så tager vi vores svampepuré, som er dejligt varm, og ligger her lidt i midten. Således. Derefter tager vi først vores kartoffel og placerer på tallerkenen. Tager lidt af vores spidsbryst, lægger ovenpå kartoflen. Sådan. Så tager I jeres kød, placerer her ved siden af. Lidt oven på puréen. Sådan. Og til sidst tager I så jeres grøntsager. Det gør ikke noget, at hernede i fadet, hvor vi selvfølgelig har vores kryddersmør, at grøntsagerne kommer lidt i berøring med det hele, således at de selvfølgelig også får smag derfra. Og der ruder I bare sammen godt og grundigt med både svampe og rodfrugter. Det hele skal over på tallerkenen alligevel. Således. Sørg for at få det hele med.
på det anrettede plan derovre. Sådan der. Og til sidst, så tager jeg jeres sauce, som har været oppe at koge. Og der skal I selvfølgelig ikke være nære med den. Det er jo sovsen, der gør det. Og der hælder I bare lidt ud over det hele her. Således. Er der lidt ekstra sauce, som I ikke mener skal på tallerkenen, så kan I eventuelt sætte den i en lille kande ved siden af. Jeg vil anbefale at anrette det hele på tallerkenen, så der er rigeligt af det. Velbekomme. Nu er det så ved at være tid til at anrette desserten. I har lige taget jeres bakke ud med de forskellige ingredienser. Det eneste I skal bruge, det er en ske og en saks. Og måden I gør det på, det er at I tager jeres chokoladecreme op. Den er i en sprøjtepose. Så er det for at presse selve cremen lidt ned. I klipper derefter cirka 1 centimeter bredde. Og derefter anretter I på tallerkenen cremen hen over midten, så det ser lidt løst og lidt lækkert og lidt artistisk ud. Det er meget nemt at håndtere. I skal ikke være bange for, hvis der er en lille luftboble i, så anretter I videre. Derefter tager I de forskellige ingredienser og elementer, der er her, i form af forskellige crunch og tørret chokolade. Og jeg anretter egentlig bare det hele her, sådan lidt oven på cremen, så det får sådan et dejligt, lidt afslappet her på selve chokoladen. Så skal I ikke gå for meget op i detaljerne. Det må godt se sådan lidt sporadisk og lidt nonchalant ud. Og det måden I gør det på, det er simpelthen at gøre det på den her måde. Når så er I ved at være hen ved at have anrettet det på den her måde, så skal I egentlig have jeres passionsfrugtsauce. Og den kan I jo reelt set tage direkte her fra bakken. Og der tager I lidt af saucen og anretter her på den ene side. En god spiseske per kuvert. Og så er desserten klar til at blive serveret. Velbekomme. Og som det så også hører sig til en god aften og en god middag, skal der selvfølgelig også lidt vin i glasset, og derfor har vi Claus her, som er vores vinmand, som gerne vil fortælle lidt om disse 3 vine. Tak. På aarhusmenuen.dk, som er de 3 restauranters fælles hjemmeside, der har vi åbnet en lille vinbutik i anledning af nytåret. Og jeg har 3 vine med her, som vil stå rigtig godt til de retter, som der er lavet ude på restauranterne. Til forretten, til fisken, der anbefaler vi en Viré Glacé, som er en Bourgogne 2009. Den har noget fad og noget fedme, der passer perfekt til torsk. Vi foreslår stadig fra Bourgogne, fra en af de små appellationer dernede, Oxydurez, en Premier Cru med lidt alder på, 2008, selvfølgelig Pinot Noir, står perfekt til oksekød og de lidt kraftigere ting, vil være en skøn vin at slutte over sidste dag på. Til chokoladen til sidst kan vi foreslå en Moury, som kommer ned fra det sydfranske, og er egentlig en sød rødvin, en af de få søde rødvin fra Frankrig. Går perfekt til chokolade, og er også kaldt for den franske portvin. Disse 3 vine og mange flere sammen med gode tilbud er også at finde på aarhusmenuen.dk. Så kan vi kun sige godt nytår. Godt nytår. Og vi håber, I får en fantastisk aften.